Når man ved, at man skal på knalde-knalde-ferie, ja, så kan jeg forestille mig, at det orker man bare ikke rigtig, vel? Knalde-knalde-ferie. Ja. Ej, hvor er jeg gammel. Her Knallesen kommer på besøg. Bange, bange på. Jeg kan godt finde på at tisse i en gadeport, hvis jeg er fuld nogle gange. Ja, ja, se, det kan du faktisk. Se, hvor ung jeg er. Nå. Fordi jeg kan ikke holde på min slappe blære. Nej, du er slet ikke så gammel. De føler lidt, at de bliver cockblocket fra starten her. Det er også et ord. Nu stopper du. Det har jeg altså ikke. Det kunne jeg godt selv. Ja, jeg var bange nu. Om jeg ikke vidste, hvad cockblock er. Ja, jeg skulle lige til at sige, at du står. Det sagde man altså det. Også i min tid. Det er godt. Det er godt, du lille mor. Unge Lea. Ja.